hvor kommer du fra? Jeg kommer ned fra Hedehusene. Ah, så må du være træt. Ja. Du, hvorfor hedder det egentlig Hedehusene? Jo, nu skal de jo Hedehusene. Er du blevet musikker? Nej, men jeg går i byen for en musikker. Nå, de plejer ellers at kunne gå i byen selv. Han blækte tidligere basun, men det han holdt op med nu. Hvorfor det? Jo, det skal der godt være til. Ja. Nå, hun går som drosjekus, hva? Jo. Det er ikke en dejlig hest, du har. Hvad hedder den? Marke Dutti. Hvorfor det? Åh, det er en gammel traver. Kan den synge? Ah, det er sådan en lejlighed, du. Så skal jeg vende den op. Skål, du. Nå, du giver øl. Hvor du har en pisner med. Ja, åh, du, nu vil jeg ønske, at jeg var en dværg. Hvorfor det? Jo, så vil sådan en bajer forekomme i en meget større. Tada, tada, tada. Har du hørt det med Mikkelsen? Hvad er der med Mikkelsen? Han lå på de dyreste. Så, hvad går han så? Ja, han flyttede sig lidt længere ind. Tada, tada, tada. Nå ja, det er en ældre mand, ja. Nå, der var han. Ja, han har det hele taget gennemgået mange pinsler, Mikkelsen. Ja, han har gennemgået en masse pinsler, ja. Jeg har fået lam i dag. Har du det? Ja, jeg kom gående herude ved Frederiksberg Have. Og så stod der en lille lam og sagde, mæh. Ja, ved du, hvad jeg gjorde? Nej. Jeg tog det mæh. Hvad bestiller du ellers, når du sidder her sådan noget? Åh, oh, jeg læser en del. Åh, oh, romaner. Romaner, ja. Og glyn. Hvad? Og glyn. Hvad siger du? Og glyn. Nå, jeg kan lukke noget. Nej, jeg mener til nogen med kærlighed. Er det godt til kærlighed? Nej, jeg er gift og 8 blunde. Har du hørt det med mig i morgen? Hvad er det? Hæng, da jeg gik hjemmefra, ved du hvad så? Nej. Så faldt jeg ned af alle trapperne helt oppe fra 5. sal og ned, uden at komme noget til. Haha, må jeg gratulere dig, Christian. Tak skal du have. Det er at få dig en plads som en kassator. Ja, så. Du, da jeg gik herude i Jassen, forstår du, så kommer jeg igennem fra Asperlig. Nå ja, og det er lige Jassen. Ja, ja, Søpavlion, ja. Og så var der et par henrivende små piger, der vender sig om og siger, Gud, hvor er han dejlig. Ja, men du er jo også dejlig. Det var sådan en af mig, de mente. Det var en lille pudelhund, der gik bagved dig. Tada, tada, tada.